Hej, jeg hedder Kasper Jensen, og jeg er 28 år gammel. Og velkommen til Gudmosegård. Goddag, og velkommen til min lejlighed. Kom indenfor og kig. Nå, men her har jeg mit trumle, som jeg elsker at spille på, og det lyder nogenlunde her. Så kommer jeg til min sofa, hvor jeg sidder og ser lidt fjernsyn en gang her. Så går jeg videre ud i min lille tekøkken, som jeg bruger til at lave morgenmad og frokost i. Så kommer vi ind til min soveværelse, hvor jeg sover, selvfølgelig. Og så har jeg min computer og min lille musikudstyr, hvor jeg sidder og laver lidt musik. Lidt tit. Jeg har lige fået lov at høre en lille smag på det. Ja, det er noget af det, jeg sidder og laver i min fritid. Her har jeg min lille folder, hvor jeg har beskrevet i, hvad jeg kan tilbyde i min lille studie. Jeg har også et toilet herude, og godt. Så der er jo, hvad der skal være. Yes. Hvor lang tid har du boet her? Jeg har boet her i 6 år. Hvad får du hjælp til på din hjemmedag? Jeg får hjælp til at ordne regninger og offentlige ting med kommunen og strukturere min hverdag. Laver du noget socialt? Ja, vi laver rigtig meget socialt her. Vi er til koncerter sammen, og vi går ud og shopper sammen, og vi laver rigtig mange ting ud af huset også her. Hvordan holder I rent i fællesrummet? Det er sådan, så man har en uge i gang. Så har man en fællesrum her, og så sørger man for, at alt skal være up to date. Altså, man støvsuger, vasker gulv, tørrer støv af. Alt andet, det har man en uge i gang. Jeg hedder Lea Elisabeth Hammerby, og jeg er 25 år. Jeg har boet her i 6 år. Og så får jeg hjælp til lidt at komme i gang med at gøre ting. Lidt med at vaske tøj og sådan nogle ting. Hej og velkommen til min lejlighed. Kom ind og kig. Altså, vi bestemmer selv i vores egen lejlighed, ikke? Her der ser I så min stue og min dejlige sofa. Så vi bestemmer selv indretningen og sådan noget der. Og her der ser I så mine DVD'er derovre. Som jeg ser mange af, jeg har godt lide DVD'er. Og herover der har vi mit glasskab med forskellige ting i og sådan noget, jeg rigtig godt kan lide at kigge på. Og herinde der har vi te og sådan nogle ting, og min køkken, hvor man kan kigge ud over med dejligt lys og alt sådan noget. Og det er så min whiteboard-tavle, hvor jeg skriver op. For eksempel mandag, der skal jeg på arbejde op på Elle, hvor jeg arbejder. Så skriver jeg ned sådan nogle ting, jeg skal huske. Fordi at nogle gange er det lidt svært for mig at huske flere ting. Så jeg bedre kan huske ting, når jeg ikke glemmer det og sådan noget der. Og her har vi mit soveværelse og mit skrivebord, hvor jeg har min computer og sådan nogle ting. For hjemmevejledning hver for sig eller fælles? Ja, vi får hjemmevejledning hver for sig. Og så om mandagen og onsdag, der kommer der så en vejleder og hjælper os med at lave mad og sådan nogle fælles ting. Hvad er det bedste med at bo her? Det er, at man har sådan et godt socialt forhold til hinanden. Og os, dem der bor hernede, de kender
hinanden sådan frem og tilbage. Og jeg bor ovenpå, og jeg kender også de andre, som der bor nede under, sådan fra forskellige steder. Så vi kender hinanden fra sådan forskellige steder, og så er det sådan godt at have sådan et socialt forhold. Værsgo og komme indenfor i min lejlighed. Her ser I, at der er stuen, hvor jeg sidder og ser fjernsyn og spiller Wii, og eventuelt hører musik også. Så hvis vi går herind, der har vi mit lille tekøkken, hvor nogle gange jeg smører noget mad. Det er en tavle til min hverdag, hvor vi skriver, hvad jeg skal hver dag. Den skal jeg huske at kigge på hver dag. Så kommer vi til mit soveværelse, og der sover jeg. Og der har vi badeværelser. Og så spiller jeg bowling, som der er min hobby. Det går jeg faktisk meget op i. Hvad hedder du, og hvor gammel er du? Jeg hedder CC, jeg er 27 år gammel. Hvor lang tid har du boet her? 5 år. Hvad får du hjælp til på din hjemmedag? Jeg får hjælp til sådan noget som rengøring. Jeg får sådan noget, der hedder hjemmehjælp. Og jeg får hjælp til regninger, bankpapirer, og lige til at holde lidt orden i min lejlighed. Ja. Laver I nogle arrangementer sammen? Ja, det gør vi. Vi har været blandt andet på Clausdal og hørt koncerter, og vi har været ved Viften ude i Rødovre. Også til nogle koncerter, så vi laver noget socialt. Hvad er det bedste at bo her? Det er, at man har nogle gode venner omkring sig, og jeg kender de fleste af dem, jeg har gået i skole med. Vi bor 6 i hver sin lejlighed. Vi laver noget mad hver især, forskelligt mad, hvad man nu har lyst til, og så har vi jo 2 pædagoger, der kommer mandag og onsdag. Og spiser I sammen? Og så spiser vi sammen herude i fællesrummet. Og sidder og hygger og snakker. Og Hej og velkommen til, jeg hedder Lise, og her er det så min lejlighed. Det her er så min stue, hvor jeg ser fjernsyn og spiller Wii og hygger mig med film og musik. Og hvor er det kreativt en gang imellem. Det er så min dejlige sofa. Og så kommer vi ind i min lille tekøkken, hvor jeg for det meste kun laver kaffe om morgenen og kommer hjem. Men en gang imellem, hvor der også sætter mad i, men det er sjældent. Så går vi ind i min lille soveværelse, eller lille, sådan rimelig stor soveværelse faktisk. Der er dejligt plads til at have sin ting. Når man er en pige, har man en ting. Her er mit dukkehus. Jeg elsker at indrette. Jeg lader nogle af de der bolig, der er i fjernsynet. Så det leger nogle gange lidt, at jeg sådan de indretter. Hvad er det bedste at bo her? Det er der altså nogen, når man kommer hjem. Det er rart, synes jeg. Man er aldrig alene. Sidder og snakker, så ser vi håndbold sammen, eller fodbold, eller ja, bare sidder og får grilleflip og bare har det sjovt. Når vi sidder her i fællesrummet, så kan vi godt sidde og bare grine af ingenting. Nogle gange har vi bare sjovt. Der er også nogen, som jeg har oplevet, så er der også nogen, som har brug for ro. Er det er også nogle af jer, der har brug for ro her? Ja, jeg har nogle gange godt, når jeg kommer hjem, og så går jeg i min lejlighed og bare lukker døren, og så venter jeg til folk kommer hjem. Og nogle gange, hvis det bare kommer en dør, så hvis det er, at det er om aftenen, og jeg kommer i lejlighed og ikke rigtig gider nogen, så åbner jeg døren.
så åbner jeg døren og siger, at jeg vil gerne være med mig selv. Hvad er det fedeste at bo her? Det fedeste, det er nok sammenholdet, tror jeg.